Den kan godt stabbe med bagbenene, har jeg hørt noget. Nej, der er nogen, der har taget kæften den med ene ben. Det er nok dig, da du gik efter den. Giv mam! Ej, den er strus. Prøv at høre, hvad den siger. Ej, jeg gider sgu da ikke Nej, det der. seriøst, prøv at høre. Man kan høre, den laver sådan en kliklyd. Ja, Der er ikke mere! Ej, den er rød! Er den rød? Den er rød! Ej, den har lige lagt sig som en sten. Nej, den er fræk, den graver sig ned. Nej! Lille svin. Ej! Skal jeg ikke have lov til at min strand i din møgskål? Nej, den er rød! Du kan gerne bruge mine sko. Ja, ja. Ej. Oh. Pete the Crab, Meat Jones. Hey, how you doing? Hello. Hello. How you doing, How you mate? doing? I've been caught. You too. You too. What's that blue cup thing? Yeah. Gets me every time. You Gets me bastards. every time. Damn blue cup. Damn it. Lad den sgu lige, der er meget stand med ham her med Var det Jones. den røde, du ikke kunne lide? Den er der. Altså krabbe, hvis det var den røde. Op med dig, Åh, Jones. den er også vild, den her. Det er kinesisk kramkappe. jeg skal have det hele med, ikke også? Den der tænker jeg bare, hvad fanden har du gang i den anden? Sådan der. Den er sådan affundet sig med, nå ja, okay, jeg er fanget. Fair nok, altså. Der er ikke noget, jeg kan gøre. Med dig. Den er sådan stadigvæk sådan Ej, lidt. hvor er det ulækkert. Jeg gider slet ikke. Altså, dreng.